Det er simpelthen i det her rum, i denne her hemmelighed, at Christian 4. han er gået for sig selv, når han har skulle på toilettet. Christian 4. byggede sit elskede Rosenborg uden for Københavns volde. Omgivet af en skøn park, det vi i dag kalder Kongens Have, og omkranset af en voldgrav, som ligger sig idyllisk rundt om slottet. Men i virkeligheden var her en forfærdelig stank. Lad os gå ind for at se, hvorfra den stank kom. Nu er vi i Christian 4.'s soveværelse, sovegemak her på Rosenborg Slot. Og bag denne her dør gemte sig hans helt egen hemmelighed. Det man i dag kalder et toilet. Lad os prøve at gå indenfor. Ja, det er Christian 4.'s hemmelighed, vi befinder os i. Det er simpelthen i det her rum, i denne her hemmelighed, at Christian 4. han er gået for sig selv. Ja, selv en konge er menneske som os andre. Og det, der så skete, det var, at afføringen fra toilettet her, men også fra de øvrige hemmeligheder på slottet og køkkenaffald, blev lidt via rør direkte ud i voldgraven, som omgiver slottet. Der har simpelthen været en stank på det her tidspunkt. Et tidspunkt, hvor man ikke har haft den samme bevidsthed omkring hygiejne og bakterier, som vi har i dag. Og som altså har bevirket, at der har været en forfærdelig stank her på Rosenborg. Thank you.